Vil du hente eller aflevere i morgen? Vi er mig og Snasha og vores 2 drenge, Hugo og Matteo, på 3 og 10 måneder. Ja, kan du gøre det? Bæredygtighed for os er super vigtigt, fordi dels er det noget, vi gerne vil give videre til vores børn, en måde at leve på og tænke på. Og det er jo også super nødvendigt, at der sker en bæredygtig omstilling. Hugo, du skal prøve at lade være med at kigge ind i kameraet, ikke skat? Og der sidder finanssektoren jo så også med nøglen til mange sektorer, så derfor er det også fedt, at man gennem sit bankvalg kan bidrage til den omstilling. Det er fedt at have en bank, som ikke nødvendigvis heller er de største, mest corporate i klassen, men også har lidt personlighed. Tror du, der er nok her til os? Og er en del af andelsbevægelsen, også hvor det bare virker lidt mere menneskeligt og ikke så glat og poleret. Det betyder noget for os. Jeg er bange for, at din lillebror han løber med opmærksomheden nu, Matteo. Vi har købt ejendommen, der ligger lige heroppe bagved. Den røde ejendom med de røde sten på taget. 130 kvadratmeter, bolig bygget i 1985. Det bliver bare så godt. Der har Merkur været inde og så rådgive i forbindelse med de forskellige lånetyper, hvad der har mest fordelagtigt for os, og det har været en super god oplevelse. Nu har jeg i 35 år boet på landet og har lyst til at komme ind og bo i byen. Kom tættere på tingene. Det er min nye baghave. Aalborg på den anden side. Vi har båd liggende over i havnen. Jeg mødte Merkur første gang og blev andelshaver for 20 år siden og har været det siden. Merkurs værdier betyder meget for mig og min kone. Man har en holdning til det samfund, man er i, og det samfund, man agerer i. Det synes jeg er vigtigt, og ikke bare, at der sidder nogle aktionærer i baggrunden, der bare skal have pengene skovlet ned i lommerne. Og så med rådgivning, og også meget på grund af de holdninger, man havde til tingene, til miljøet og til økologi. Og være med til at give for eksempel mine børn og børnebørn en lidt bedre fremtid. Man kan tage cyklen 2 kilometer over, og så er man over i båden. Det er jo også natur.